er Johanne Hagerup og Louise Mandrup et 1,5 meter højt og 70 km langt hegn skal sættes op langs den dansk-tyske grænse for at holde vildsvin ude af Danmark, og dermed mindske risikoen for svinepest. Det har et flertal på Christiansborg i dag bestemt. Læs også, landmænd jubler over 70 km langt grænsehegn. Svinepest kan koste milliarder i måneder, har debatten om det ca. 80 millioner kroner dyre hegn ulmet herhjemme, hvor jægere, landmænd, sønderjyder og politikere er helt uenige om, hvorvidt hegnet er en god idé eller ej. Vildsvinehegnet skal mere eller mindre følge den dansk-tyske grænse. Fotografik, Signe Irdal. Copyright, C. Det er stor skeptis i Tyskland. I Tyskland er danskernes snak om et hegn langs grænsen ikke gået ubemærket hen. Og der er et af de helt varme emner. Det fortæller journalist Sjøv Jacobsen, der er leder af det tyske medie NDR's regionale radio- og tv-station i Heide. Læs også, inden vildsvinehegn, rådent grænsehegn ikke vedligeholdt i 15 år. Koster 200.000 kroner at rive ned. De fleste politikere og eksperter er skeptiske overfor, om hegnet virker. Det er kun Højrepartiet AUF, der synes det er en god idé, siger han. Han fortæller, at de fleste tyskere mener, at hegnet er latterligt eller blød på tysk, og at det udelukkende er et politisk signal, fordi svinepesten kan sprede sig på andre måder. Ødelægger samarbejdet i grænselandet de danske politikere får heller ikke meget opbakning fra kollegaerne i mindretalspartiet SSV. Formand Flemming Meyer mener, at et hegn langs grænsen sender et destruktivt signal. Fremtiden her i vores region er afhængig af, at vi kan få et velfungerende grænseoverskridende samarbejde op at stå. Det bliver vanskeligt gjort, hvis man hele tiden skaber nye barrierer. Og sådan et hegn siger bare os og jer. Læs også, landmænd jubler over 70 km langt grænsehegn. Svinepest kan koste milliarder, men blandt de nordtyske landmænd er der modsat en stor forståelse for, at et hegn, der beskytter mod svinepest, er nødvendigt. Det fortæller Dirk Hansen, landbrugskonsulent i Fælles Landboforeningen for Sydslesvig. Faktisk mener han, at den tyske regering burde overveje at lave et lignende hegn på grænsen til Polen, som har tilfælde af den smitsomme svinepest. Den tysk-polske grænse er jo meget længere, men for at forhindre, at svinepest kommer ind i Tyskland, skal man overveje, om det kunne være en fornuftig løsning, siger han. Læs også, svinepest eksploderer i Østeuropa. Lastbilchauffører kan tage smitten med til Danmark uanset holdningerne i Tyskland, så bliver vildsvinehegnet sat op i 2019. Det bliver knap 70 km langt og 1,5 meter højt,